I dag der vil jeg gerne vise, hvordan man laver sådan en side, og sådan en fanside til YouTube eller et eller andet. Som det her. Hvor man kan trykke sin skot om. I går ind på en side, som vi godt kan lide, som jeg sagde, eller som jeg er inde på nu, Asus, eller XP Gaming, eller noget, så går jeg og klikker ind på den. Og så her på siden, der står der opret. Jeg vil lige vise dig. Der står der opret side. Underholdning tager jeg. Vælg en kategori. TV-kanal. Navn. ASK. Bare med stort ASK GAMING. Ask Gaming. Jeg accepterer disse vilkår. Skal prøve så at småt ASK GAMING. Ask Gaming. Nå. Hvad med Ask Gamer? Spørg gamer. Så kommer jeg her en telefonbeskrivelse og et videoforbered. Ja, så skriver jeg her, hvad der kommer til, hvad I underholder med. YouTube, Ask Me, spil, PC, eller gamer, PC, gamer. Gamer. Nå, gamer.dk. .com. Gameoplysninger. Ja. Så kan I overføre et billede fra computeren. Ja, det gør jeg så. Så kan I sådan en lille frækkert en der. Ulala. Så venter I lige lidt. Det er Facebook, der fucker. Der fucker det. Næste. Så hvis I får en til favoritter, så kommer den til at ligge herude et sted. Herude. Hvor hvis I spiller, så kommer jeg at spille også til at ligge derude. Så får I til favoritter. Næste. Så kan I altid finde jeres side. S-Gamer landet Danmark. Person der synes godt om eller har udtrykt okay. Eller skal vi bare sige 22 ligesom Lex. Men ja, det her det er hvor I kan tjene penge og deltage i brug og ja, alt det der. Og det skal ikke. Det skal ikke trykke på. Så kommer jeg derind, hvor I skal betale for det der. Spring over. Så kommer I her. Så kan I se. Det er min kanalside. Og så kommer den til at hedde Facebook. Jeg skal centralt se. Den har jeg gjort. Den kopierer I bare. Men jeg kan også godt nå tastaturet. Men det kan I så ikke se, så det vil jeg ikke gøre her. Synes jeg lige, jeg skal lade være med. Okay. Så vi går ind på min kanal her. Ja, fuck det der. Min kanal.
Skal jeg se, 11 abonnerende. Okay, så skal vi... Så den der, det er Facebook.com, den har jeg lige nu. Så klikker I der. Ind på jeres kanal. Hvis jeg har en kanal. Det tror jeg, altså, I har. Men til dem, der har en kanal, så er redigere links. Det her, det er min Facebook. Den sletter jeg bare lige nu. Så prøver jeg den der ind. Så færdig. Ja, okay. Så starttid. Så kan vi lige prøve at klikke på den her Facebook.com. Og så se, hvor vi kommer så ind hen. Ja, fuck nu det. Facebook.com. Røg de lige ind på Ash Gamer der? Ja, det gjorde de så. Så ja, det er bare det. YouTube vil vise. Jeg tror snart for jeg skal lave sådan en nyt, tror jeg, cover. Men ja, det var bare alt for den gang. YouTube. Ses.